grundlovsdag år 1900 rullede jernvarefabrikanten Julius Brems sin hjemmebyggede motorvogn ud i Viborgsgade. I år 2007 genskabte 4 ildsjæle motorvognen ud fra de originale tegninger. Se historien om den ihærdige opfinder Julius Brems og følg arbejdet med rekonstruktionen af hans første automobil. DVD'en Bremsbilen kan købes på Viborg Stiftsmuseum og på Viborg Lokalhistoriske Arkiv.